Porto Seguro. Der er et rigtig flot landskab her på vejen. Vi skulle have været afsted klokken 9, men en eller anden årsag så blev bussen forsinket. Busserne er ellers voldsomt pålidelige i forhold til, hvad man ville forvente. Så vi var lige ved at gå i panik, da vores bus var et kvarter forsinket med at ankomme. Vi kom afsted klokken lige omkring 9:30. Klokken er nu lidt over 1:30, så vi har kørt lidt over 4 timer. Turen skulle i princippet kun tage 3, så vidt vi er blevet orienteret. Men vi satser på, at vi kommer frem eventually. Ja, som sagt, der er et virkelig flot landskab. Lige nu er det mest bakker og sådan enkelte træer, men nogle gange så kører man også forbi noget helt ekstremt, sådan næsten regnskovsagtig skov. Der er rigtig mange forskellige træer og vækster i det hele taget. Men det regner faktisk også ret meget. Vi har lige haft i Liège, har vi haft 2-3 dage med konstant overskyet og regn. Så også en velkommen temperaturændring, fordi jeg er konsekvent over 30 grader hver dag. Det kan godt blive rigtig varmt. I starten af den her tur var det næsten ikke til at trække vejret, fordi at solen så småt begyndte at komme frem igen. Det vil sige, luftfugtigheden var simpelthen fuldstændig vanvittig. Men vi har lige holdt en lille pause, så vi kunne få lidt at spise, hvilket er meget rart, hvis man skal tro på Christians teori om, at vi på nuværende tidspunkt er halvvejs. Det håber jeg ikke, men nu får vi se. Vi sidder i en bus fuld af mennesker. Det er faktisk nogle meget behagelige sæder og sådan noget, så det er nu ikke så slemt at tage bussen. Christian han er vågen for en gang. Og foran os der sidder et par med deres små børn, og den ene lille pige, hun hoster simpelthen sine lunger ud, så man tror, hun er ved at omkomme. Jeg håber, de tager hende til lægen. Der er en mark fuld af likør. Men forhåbentlig ankommer vi snart til Porto Seguro, hvor vi har booket et hotel/hostel til forholdsvis billige penge. Men der skulle være noget internetadgang, så vi kan komme til at komme lidt på nettet og tjekke nogle e-mails og sådan nogle ting. Så tror jeg stopper videoen her, så at den stadig er til at uploade.